Så er der EM, og TV2 køber dyre rettigheder til fodboldkampe, mens de bare lader deres kommentatorer sidde hjemme i et studie i København. Ja, jeg står i det mindste op. I dag har vi arrangeret en række ting på et sølvfad, og således skal vi snakke med en klog person fra RUC, der har noget at sige om distortion. Derudover skal vi på et vesterbrugeligt loppemarked, og til sidst skal vi til en noget utraditionel kultivator. Velkommen til. Vi starter med at undersøge en ny app, der er udviklet til at afhjælpe eksamensangst. Eksamen over os. Og på trods af flere ugers intensiv terapning, er det grønne bord alligevel frygtet af mange. En ny app, udviklet af Ideal Development, har til formål at hjælpe den nervøse studerende med eksamensnerverne via hypnose. Men kan hypnose overhovedet komme angsten til livs? Og er det virkelig en god idé at fri sig for nerverne inden en eksamen? Vi stiller skarpt på den nye eksamensro-app. Sæt dig godt til rette. Og indstil dig på at rette opmærksomheden indad for det næste stykke tid. Sådan indleder psykiateren Leif Wedel Sørensen hypnoseseancen mod den mundtlige eksamen. I hypnosen bliver man sat i en form for trance, hvor man skal forestille sig, at man er på en hyggelig skovtur med sin underviser og sensorer. Man har længe forberedt en lækker frokost, som man nu serverer for gæsterne. Altså som en metafor for det grønne bord. Sådan forsøger den nye eksamensro-app således at berolige lytteren. Metoden har der fået en del kritik, blandt andet fra studenterrådgivningen og diverse studenterforeninger. Vi har talt med Sara Wormsby fra Fagrådet på Statskundskab for at høre deres holdning til den hypnotiserende app. Hvad er Fagrådet på Statskundskabs holdning til den nye eksamensro-app? Jamen, Fagrådet synes som sådan, det er en fin idé, at de studerende kan få nogle redskaber, som i en umiddelbar sådan stresset situation kan ligesom afhjælpe dem, så de kan gå op og have en ordentlig eksamen og en god oplevelse. Det er selvfølgelig problematisk, at der er sådan en app her, som måske kan fungere som en form for sovepude for folk, som egentlig har brug for hjælp og egentlig terapi til at håndtere eksamensangst. Hvad kan man ellers gøre imod eksamensnerverne? Jamen, altså, noget som man kunne gøre var, at for det første at tage kontakt til studievejledningen på sit institut, og derigennem få nogle redskaber til, om man har brug for decideret sådan terapi, eller om man bare har brug for nogle gode samtaler med studentervejledning. De kan også sende en videre til studenterrådgivning, som jo egentlig er psykologer og terapeuter, som egentlig kan håndtere de her ting. Og den her eksamensro-app kan jo rent faktisk få folk til ikke at tage kontakt til studenterrådgivning, selvom de har brug for den her terapi. Og studenterrådgivning har faktisk nogle kurser, som håndterer eksamensangst, som jeg i hvert fald har hørt skulle fungere rigtig fint. Og jeg tror også, at der er flere, der på længere sigt vil have brug for sådan nogle kurser, end at sidde med en app, sådan hver gang de føler sig lidt presset. Men hvad siger de studerende selv om deres eksamensangst? Er eksamensangst noget, I lider af? Nej, det tror jeg ikke. Ja, det gør vi ikke det? Ja. Nej, på ingen måde. På ingen måde? Ikke sådan voldsom angst, men... Sommerfugl i maven, ja, men ikke sådan, at man... Nervøs. Ikke sådan, at man går helt ned og ikke kan sige noget. Hvad gør du for at dulme dine eksamensnerver? Jamen jeg synes egentlig ikke rigtigt, at jeg har så mange eksamensnerver, men jeg tror, at det, der hjælper bedst, er bare sådan at tage det roligt og lade være med at... Jeg synes tit, det er de andre stress, som sådan gør, at man får nerver på. Det kommer lidt an på, hvilken proces det er, om det er en mundtlig eksamen, om det er skriftlig eksamen. Vil jeg aflevere en skriftlig eksamen, der laver jeg planer for, hvad jeg skal nærmest for hvert minut. Mm. Og det på en eller anden måde, så beroliger det mig lidt at sige, om det skal nok gå, og du skal nok komme igennem det. Ja. Så.
Jeg har en kammerat, der havde en meget god pointe med det her, som han bruger til hans eksamensstress, hvor han læser bioteknologi, hvor hans bror, han læser noget evolutionær biologi, inden han går til eksamen. Fordi så ved han, at han bare er en lille brik i et større spil. Har I hørt om den nye eksamensro-app, der er kommet til smartphones, hvor man kan downloade den, og så via hypnose beroliger den så en inden eksamen? Nej. Nej. Det lyder da meget interessant. Så det kan jeg næsten ikke forestille mig, hvordan det skal fungere. Det lyder vildt fjollet. Altså, virkelig joke af selvhjælp til hjælp, hjælp til selvhjælp-agtig joke. Nej, det lyder meget mærkeligt. Ja. Nej, jeg har kun hørt om folk, der tager sådan nogle sådan præstationsfremmende midler og sådan noget op til eksamen, men jeg har ikke hørt om det, og jeg tror egentlig heller ikke på hypnose. Findes der sådan noget? Præstationsfremmende? Ja, dope. Det lyder som noget fis, altså generelt set. Og sådan, altså, skal man købe den her app? Ja, den koster 12 kroner. Ja. Det virker sådan lidt, altså, man slår lidt plat på de studerende, synes jeg. Den nye eksamensro-app deler således vandene. Men én ting er sikkert. Eksamensnerve eller ej. Hypnosen er god for en lur eller en god griner. Hvis du selv lider af eksamensangst, kan du bruge den. Den hedder eksamensro. Prøv. For nylig var der som bekendt distortion i København. Og derfor har vi snakket med en klog person, der har noget klogt at sige om det at indtage byrummet som arena for alle mulige aktiviteter. Distortion er over os. Om et par timer fyldes Københavns gader med unge mennesker og elektronisk musik. Vi er taget på festival i dag for at finde ud af, hvad er det, hvad kan det og holder det? Hvorfor tror du, at distortion er blevet sådan en stor succes? Det er der selvfølgelig flere årsager til, men jeg tror, at det her med, at de bruger byen ret aktivt og har været med til egentlig at skabe det her byliv, som både politikere, men sådan set også befolkningen er meget interesseret i øjeblikket. Det har gjort en af succeserne i hvert fald. Hvad betyder det for distortion, at det bliver afholdt i de københavnske gader? Kunne det ikke lige så godt blive afholdt på en mark eller i provinsen et sted? Jamen det tror jeg, det har været en af de succeskriterier, de faktisk har haft, det her med at bruge byen, ikke? Sige, at det skal være i byen, det skal være, fordi det skal være noget andet end Roskilde Festivalen. Så det har jo været en af grundene til succesen, det er, at de faktisk flytter den fest, som folk har været vant til at have ude på en pløjemark uden for Roskilde, den flytter de til byen. Så det er helt fundamentalt for distortion, tror jeg, at den kan blive ved med at være i byen og være, altså simpelthen finde sted i byen på forskellige måder. Er det noget særligt op i tiden lige nu at bruge byen på den måde? Det er det helt klart. Altså det er også der, hvor jeg synes, at distortion er jo god, utrolig gode til egentlig at tage nogle ret globale bytrends, som handler om byliv, og at vi skal være aktive, og kulturen skal foregå ude i det offentlige rum. Og så egentlig gøre dem specifikt til noget, der sker i København. Så de har været rigtig gode til at brande sig, også i forhold til København, med altså, alle de store magasiner og blade taler meget om København i øjeblikket, altså både inden for arkitektur, byudvikling og cykling osv. Og i den slipstrøm, der ligger distortion sig så meget bekvemt, ved at de så også viser, at det her kan København altså også, vi kan virkelig lave en fest. Ja. Du har tidligere sagt til Politikken, at distortion er blevet mere kommerciel. Hvad mener du med det?
Den er jo selvfølgelig blevet mere kommerciel i og med, at de har brug for flere sponsorer til at bakke op om det, de laver, for simpelthen at have råd til, at de ikke har for stort underskud. Og så det kommercielle ligger simpelthen også bare i, at den er blevet så stor. Altså, den startede som en undergrundsfestival uden tilladelse fra kommunen. Så bare det faktum, at den jo virkelig er blevet hver mands eje, kan man også sige, er ret kommercielt. Altså når man så på festivalen i år, så var det jo også virkelig folk, der kom fra forstederne og fra hele landet. Så det blev en meget, meget folkelig fest i forhold til den subkulturelle fest, det måske har været tidligere. Som udenforstående, der kommer til København i dagene, hvor Distortion afholdes, kunne man måske godt undre sig over, hvad de unge mennesker laver op i lygtepæle, og hvorfor den måde, de tager sig på. Hvordan vil du forklare det til en alien, der ankom til Distortion? Jamen, altså, det var sådan set ikke noget nyt, det her med at have en fest. Altså, vi kender karnevalet fra Latinamerika. Altså, selve det her med at have en byfest er sådan set overhovedet ikke et nyt fænomen. Vi kender også fra det gamle Grækenland, hvor man også havde de her bakhusfester. Så det der med at skære ud og komme væk fra hverdagslivet og bryde alle de sædvanlige normer, det er der sådan set ikke noget nyt i. Så de står sådan, lægger sig sådan set bare i en lang kanon af byfestivaler og måder at bryde med både funktionsbyen og hverdagslivet på. Sådan vil jeg forklare det. Altså, og det er jo sådan grundlæggende med menneskeligt behov at få lov til at skreje ud en gang imellem og klatre op i lygtepælene og måske tisse op af på gadehjørnet. Ikke? Ja. Hvordan spår du Distortions fremtid? Kan det fortsætte på succesbølgen? Altså man kan godt blive lidt stresset på Distortions vejen, fordi de bliver virkelig nødt til hele tiden at forny sig for ikke bare at sejre sig ihjel, men også at få lov til at holde festivalen i København. Så man kan godt blive lidt stresset om de kan opfinde nye måder. Så på den anden side, så altså efter i år, så er jeg sådan set meget optimistisk på deres vegne. Altså det der med, at de rykker slutfesten ud til Refshaleøen, viser jo lidt om, at de altså også er i stand til at tænke nye områder, hvor de kan få lov til at svine og larme lidt mere. Så man skal ikke underkende deres kreative evner også. Eller dem tror jeg i hvert fald på. Ja. På Onkel Dannys plads på Vesterbro er der fra tid til anden et loppemarked. Det er her mange hipster har til huse. Men er det dyrt eller billigt at shoppe blandt hipsterne? Hvor langt kan man for eksempel komme for 50 kroner? Vi er taget på loppemarkedet på Vesterbro på Onkel Dannys plads. Og vi har sat os for at se, hvor langt man kan komme for en 50'er. Vi skal finde noget, vi kan putte på hovedet. Noget pyntes/brugbart til hjemmet. Og noget, vi ikke helt ved, hvad er, men som vi bare må have. Det hele foregår her om bag os. Vi kan se, der er en masse mennesker, og nu går vi ind og sætter hele lidt an. Det er fint. Ej, tror du, jeg kan passe de der bukser? Nå. Ja, de er rigtig smarte. Der er sådan nogle søde bremser. Så har vi for eksempel noget, man kan få til hjemmet. 3 for 10 gammeldags tøjklemmer. Får man dem brugt?
det kunne godt være sådan en ting, hvor man ikke bare vidste, hvad det var. Man måske bare købe den, fordi den er sådan flot og rød. Hvad koster sådan en el-ting der? Hvad koster sådan en hat der? 50 kroner. 50 kroner? Ja. Kunne man måske sådan putte man lidt om prisen? Man kan altid putte om prisen. Det kan man altid. Altså, fordi vi har nemlig kun 50 at bruge, så altså, jeg vil gå langt ned i pris og sige for eksempel 10 kroner. Ja, det er nok for langt ned. Det er for langt ned, okay. Jeg vil nok mere sådan sige 35 måske. 35. Hvad med sådan 30, hvis vi kan passe den? Vi skal selvfølgelig også lige putte den på. Det vil være okay. Det kunne man godt, okay. Og vi har faktisk også et spar. Selvfølgelig. Lidt svært. Den er rigtig fin, men jeg tror faktisk, den er lidt for stor. Ja. Den sidder lidt løst. Ja. Mit hoved er for lille. Nej. Sådan en ske. Der er meget flot, mange forskellige farver, ligesom. Så det er sådan noget til pynte, noget til hjemmet? Ja. For eksempel? Det kunne det godt være. Hvad koster sådan en? Det koster 250 kroner. Nå, ej, vi har... Men så mange penge har vi slet ikke. Nej. Hvor meget kan man bruge ned i prisen? Det går an på, hvad du vil give. Altså, nu... Vi har 50 kroner. Ja, det kan... 275, okay. Hvorfor har den sådan en fugl ude for enden? Er det sådan... Tager man den så af, når man skal hælde, eller...? På det her loppemarked er vi ikke kommet så langt med 50 kroner endnu, men vi kigger lige lidt mere. Nu har altså 50 kroner, og vi skal købe tre ting, og vi gerne vil have noget, der pynter i hjemmet. Er der sådan noget, I kan sådan foreslå? Tre ting for 50 år. Ja. Og det er sådan en vase? Det er simpelthen en vase, ja. Se, så er der de der to for eksempel, de vil også pynte i hvert hjemme. Ej, de er meget yndige. Følger de der blomster og kranse med? Ja, og lys om det. Jeg skal lige konsultere med min, med min makker. Det siger jeg, okay. Jamen, vi vil gerne... Det er også en 10'er, alle sammen. Ej, de er jo også savne om... Ej, nu bliver jeg helt forvirret, for der er simpelthen så mange flotte ting at vælge imellem. Jeg tror, min kameraperson siger, at den her, den må vi gerne have. Det er en 10-kroners. Det er en 10-kroners? Ja. Så godt nok se, at svanen sidder lidt løst. Faktisk. Vent lige lidt. Se, nu er den faktisk af. Ja. Oha. Ups. Upsi-dupsi. Nå, nu er vi jo nærmest nødt til at købe den. Ja, okay. Vi tager den der så. Med den løse svane. Ja. Nu bruger vi 50'erne, og så har vi 40 kroner og rutt med, at vi skal stadig have to ting. En ting til at putte på hovedet, og noget, man ikke helt ved, hvad. Du har vasket 0 læg. Tak for det. Jeg er mega tilfreds. Altså, det er så godt, det her. Hvad kigger I sådan efter, når I nu er på loppemarkedet? Egentlig ikke noget særligt, men så kommer man altid til at finde noget særligt. Ja, okay. Har I fundet noget endnu? Jeg har købt en glasvase. Okay. Nå, hvor sjovt. Sådan en har jeg også lige kigget på. Ja. Ja, fint. Ja. Så man pludselig havde brug for, ikke? Ja. Den her kommer ind fra det, der hedder det erotiske museum, eller Copenhagen Museum of Eroticism. Ja. Vi er på udkig efter noget, man kan på hovedet, og jeg kan se, du har en rød hat. Ja. Hvor meget koster sådan en? Den kan du få for en femmer. En femmer? Det er en god pris. 5 kroner, siger du? Den tager jeg. Ja, hvad var det, den kunne? Det er jo en knærække, som du gør hængende, og som jeg selvfølgelig må tænke på. Men kommer der en tyv, så kan du lige hurtigt rive den ned. Og så bare... Så er det sådan knojern eller sådan noget? Lige præcis. Ej, hvor smart. Det synes jeg også... Den snupper vi som... Det er praktisk og trygt. Og det er fordi, der var et element af den, vi ikke vidste, hvad var i forvejen, som var, at den kunne være knojern. Det er det. 25 bobs? Ja. 20? 25. Og vi fik du hatten meget billigt. Done deal. Okay. Se,
se den her? En 45 pladerne? Se den første. Er det... Det er. The dude himself. Ej, hvor nice. Har vi måske, havde vi egentlig 5 kroner ekstra at rute med? Ja, det er impulske. Det skal man også have. Det var det for denne gang. Loppemarked Vesterbro. Succesfuldt overstået. Vi havde 50 kroner, og her er, hvad vi fik for det. Der var flot pynteting til hjemmet. 10 kroner. Ting til at putte på hovedet. Den kom vist fra Paris. Og så noget, man ikke vidste, hvad var, fordi det er nemlig ikke bare en knæ, det er et knogjern, hvis der kommer en tyv ind i hjemmet. Så det var sådan lidt smart. Og impulskøbet, som der også så var råd til, 5 kroner per plade, fransk chanson og lidt Tom Jones til de sene aftener. Det var en god oplevelse. Vi har snakket med spændende mennesker. Vi har lært ting. Tip-top i orden. Jeg kan anbefale Vesterbro Loppemarked til alle. Lidt pricey nogle gange. Der er også nogle fine luksus ting og sådan noget. Men hvis man er smart til at krejle og rute, så kommer man langt for 50 kroner. Tak for nu. Og hvis du selv engang har gjort et godt fund på et loppemarked, så tillykke med det. Nu skal der anmeldes. Vi skal en tur i kultivatoren, men det er en ganske særlig en af slagsen. For jeg ved nemlig slet ikke, hvad der skal anmeldes. Velkommen til kultivatoren. I dag skal vi spørge nipnapperen, hvad vi skal snakke om. Hvad skal vi snakke om? Mia, vælg en farve. Ja, blå, siger jeg. B-L-O. 2. 1. 2. 1. Uno. Det er mamma, vi skal tale om. Det lyder som om, det er en morkanal. Altså sådan. Ja, barsel. Fødselsvideo. Ja, så blev man cooking skuffet. Man blev skuffet, da man fandt ud af, at det handlede om ungdom. Men det er det ikke, hvad? Nej, det er ungdomskanal. Det er ungdomskanal. Det virker en lille smule lette kalorieagtigt, en lille smule overfladisk. Altså sådan lidt boogie rundfunk. TV3, ja. Det er sådan paradise på en mere legitim måde. Er der nogen, der ser Det er mamma? Ser du Det er mamma? Hvem ser Det er mamma? Hvem ser Det er mamma? Giv jer til kende. Ser du Det er mamma? Nej! Mamma. Hvor lang tid skal man kunne sige bare bevæge sig meget? For evigt. Er det her mamma specielt public service? Hvad får jeg ud af at se Emil rende rundt eller i kærester med Amalie fra Paradise? Hvor meget gider jeg egentlig vide om Silas Holts sexliv? Er det det, man ser? Det er det, man ser. Det er det, man ser. Det er public service på en helt ny plan. Det er det sgu. Jeg fik en regning fra DR her i den her måned. 600 kroner. Bam, licens. Det er lige ned i Emil Thorps store, fede lommer. Ja. Det er til hans afblejninger. Det er sgu det går til. Det er det sgu. Skal jeg betale for det lort? Okay. Dybt så. En mærkelig verden, vi lever i. Der er det program, 5 minutter i virkeligheden. Ja. Det er sejt. Det er et fedt koncept. Det er fedt. Så det lidt dokumentar, men så lidt let igen. Lidt kalorier. Ja, det er sådan light. Det er for dem, som ikke gider se 3 timers dokumentar om 2. verdenskrig på DR2, ikke? Ja, man har brug for den slags programmer. Men en hel kanal. Dele af mamma er jo godt, men det er bare for meget. For mange lette kalorier. Man bliver sgu dårlig, hvis man får for mange flødeboller på en hel dag. Hvor mange etager skal det her mamma have? Altså jeg tænker 2 solide etager. 2? Vil du trykke på den? Ja, jeg trykker. Må vi godt trykke? Men så gør den jo. 2. Tryk! Det blev simpelthen til en anmeldelse af DR Mamma. Og det forsvinder jo snart, så det er allerede en lille smule sentimentalt. Til gengæld kommer der jo en masse andet tv, og det kan vi jo godt lide. Indtil da, farvel, god weekend og på gensyn.